Så starter vi DR1-dokumentaren, så er der kaffe og heroin. Hallo? Godmorgen, det er Maria fra Valmuen. Ja. Nu er der kaffe og heroin lige om lidt. Op på cyklen, og så ses vi, ikke? Ja, vi ses, ikke ven? Hej du. Velkommen. Vi er nødt til at vente til borgmesteren kommer. Så er der mulighed for badefaciliteter. I foråret 2010 åbnede Danmarks første behandlingssted, hvor narkomaner får lægeordineret heroin. Det bliver virkelig godt taget imod i lov. Ja, det er også det. Der er en sygeplejerske bag skranken, der udleverer heroinen. Der er en sygeplejerske inde i injektionsrummet, som hjælper med vejledning og injektionsteknik. Og der er en sygeplejerske i det her område. Igennem 40 år har samfundet med alle midler forsøgt at bekæmpe heroin, et af de hårdeste narkotiske stoffer. Så hvad sker der, når man begynder at give narkomanerne dette stof? Hvad sker der, når staten giver narkomanerne heroin? Hvad de gør med den metadon? Vi ved ikke, om vi tager heroin ved siden af. Vi har som de eneste fået adgang til landets første heroinbehandlingssted. Gennem 9 måneder følger vi personalets og brugernes liv, som det udspiller sig på Valmuen. Hvorfor er der overvågning her? Der er overvågning overalt. Alle steder er der overvågning. Det er sikkerhedsfis. Ja, det er det. Det er PET og politiet, der står for den sag. Ja. Winnie har været narkoman i over 30 år. Hun er som en af de første blevet godkendt til heroinbehandlingen på Valmuen. Valmuen, det er det. Det her, det er så injektionsrummet. Der kommer du ind igennem her, som er medicinudlevering. Og der kommer man ind ad gangen og får det medicin, du skal have. Og så beder man om den kanyle, man nu vil have, den størrelse og farve, og så går man videre derind. Og så er der en sygeplejerske, der følger med dig. Måske skulle vi så lige ridse op, hvad vi skal snakke om i dag. Ja. Du er sådan set godkendt til projektet. Ja, sådan forstår jeg i hvert fald det brev der. Ikke? Så det, vi skal tale om nu, det er lige sådan, at vi afstemmer. Jeg kunne slet ikke forstå det, da jeg stod med brevet. Jeg begyndte så med at ryste på hænderne, og jeg tænkte, det er løgn. Jeg har været med til at kæmpe for det her i hvert fald over 10 år. Ja. Og så er det jo et mirakel at stå med papiret i hånden og se, at jamen, du er kommet ind, ikke? Og, ja. Valmuen skal holde åbent alle ugens dage året rundt, så brugerne 2 gange om dagen kan møde op og indtage heroin. Men inden den egentlige behandling går i gang, skal de igennem et forløb, hvor de får metadon. For at vise, at de er mødestabile, skal brugerne igennem 2 uger dagligt møde op og indtage metadonen. Det giver samtidig personalet mulighed for at få styr på, hvad brugerne ellers tager af medicin. Og så sagde jeg, at jeg ville ikke have dem mere. Godt. De er bare ikke seponeret på listen, det skal jeg nemlig gøre. Okay. Ja. Jeg har spist 1. Det er alt. Okay. Og det var den dag, jeg havde måttet gå i seng med min dealer for overhovedet at få noget. Og jeg var så syg. Og jeg gav ham et blowjob. Han er sådan en ulækker gammel stodder. Og det var ikke særlig sjovt. Så det er 8. Ja, det er ikke tvivl om. Jeg gider ikke engang til efter. Har du talt dem, så er det fint. Jeg har ikke rigtig som sådan aftalt nogen startdato. Men du har gået her 14 dage, så på en eller anden måde, så må det ved at være tiden at starte på heroin, ikke? Ja, meget gerne. Hanne er til lægesamtale hos Inger, hvor det skal afgøres, hvilken dosis heroin hun skal have. Du har fået 90 milligram metadon. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Så vidt jeg forstår, så har du haft noget sideforbrug. Jeg er sidemisbruger, og det er 200 milligram, jeg tager. Men du har haft det okay på den metadon, du har fået. Du har bare ikke mindsket dit sidemisbrug, faktisk. Nej. Er det ikke rigtigt? Det er sådan, det hænger sammen. Ja. Lige nøjagtigt. Jeg vil foreslå, at du fik 180 milligram heroin til at starte med, og delte det på 2 doser. Ej. Og den første dag, vil jeg sige, der er det meget, der tror jeg, det ved jeg ikke, mange bliver her den første dag, ikke også? Dagen, ja. Skal det være i morgen? Jamen, det synes jeg egentlig godt, det kan.
Jeg glæder mig. Ja. Det bliver spændende. Ja. Okay, Vinnie, nu er det din tur. For Vinnie er perioden med overvåget indtagelse af metadon slut. Jeg har fødselsdag i dag. Hun skal nu for første gang injicere lægeordineret heroin. Skal du have en lille... Nej, jeg skal have en lang orange. En lang orange, ja. Jeg kan ikke rende noget ind med den kort. Jeg vil i hvert fald ikke ødelægge mit første dyt med at prøve noget, jeg ved, jeg ikke kan nu. Okay. Yes. Hvad må jeg ikke gerne vaske hænder? Eller Jo, det sker derinde. Skal. Så skulle jeg observeres, og man må desværre ikke ryge. Det er jo ellers det, der hører til. At man må tage en cigaret, når man har taget sit dyt. Det gik fint. Lidt allergisk reaktion. Hun fik lige en antihistamin. Ja. Så bare, du er opmærksom på det. Godt, Vinnie, vi ses. Yes. Vi har endda også åbnet en roulade i håb om, at du kunne dufte, når kom, ikke? Hvor er sød at høre på. Så tænkte vi, så hidkalder vi Kinga med en chokoladeroulade. Det ser fedt ud med den farve. Tak skal du have. Det er bare lige dig. Er det det? Ja, drama. Den er meget rød. Jamen, det er så fedt til dig. Kort lang. Kort. Det er stresset og skal skabe penge til stoffer. Det er stresset og skal skaffe dem, hvor man nu skaffer de penge hen. Og der kan man sige, at vi kan i hvert fald give dem det stof, de hungrer efter. Og vi kan give dem renlighed, og vi kan give dem ro. Og vi kan, der er nogle muligheder her, som man ikke har andre steder. Et par dage efter, at Hanna er begyndt på heroin, vil hun gerne have ændret sin dosis. Brugerne har selv indflydelse på, hvor meget heroin de skal have. Det er noget, de løbende diskuterer med lægen. Jamen, jeg vil bare godt sættes op i heroin, fordi det er stadig... I starten er det meget det med, at de ikke har det godt på den dosis, de er på. Og det kan være, at de skal... Altså, som regel er det jo, at de skal have mere heroin. Hvordan har dit tidsforbrug været? Jamen, jeg har måttet stadigvæk tage et ekstra dyt om dagen, ja. Om aftenen har du gjort det? Ja, det har altid været til aften, ja. Og hvorfor er det, du gør det? Jamen, det er, fordi ellers så kan jeg hverken sove eller noget, altså jeg får nedtur. Det er nedtur? Ja. Jeg spørger altid til, om de tager noget ved siden af derhjemme. Og hvis de gør det, så er det jo en gyldig grund til, at de faktisk skal øges her, fordi at noget af formålet med behandlingen her er netop, at de skal minimere deres sideforbrug. Jeg hører lige, hvordan sygeplejerskerne, hvordan du fremstår, om du er... hvor påvirket du bliver. Ja. Og så kan vi bare øge det om morgenen også. Ja. I starten, der er det faktisk vigtigt, at de får en dosis, som de også er tilfredse med, så de ligesom bliver rolige og stabile på den dosis, og så begynder de ligesom også selv at se fremad. Jeg ved, du har også lidt som mål, at du ikke skal have metadon. Ja, jeg skal helt ud af metadon, ja. Af sikkerhedsmæssige grunde må brugerne ikke få heroin med hjem til natten. For at forhindre, at de får abstinenser, får de i stedet udleveret metadon. Men mange af brugerne oplever, at metadonen giver dem bivirkninger. Max er en af de brugere, der kæmper for at komme ud af metadonen. Samtidig venter han på at få en lejlighed, så han kan få mere ro på tilværelsen. Jeg spørger dig om at trappe mig lidt ud af metadonen og forhøje mig lidt i det andet. Og forhøje dig lidt i heroin? Ja. Det vil du gerne. Hvordan synes du, det går? Jeg synes, det går godt, men det går ikke godt, før jeg får en lejlighed. Nej. Rigtig godt. Nej. Men det går bedre. Ja. Det kan du da også se. Ja. Jeg har det fysisk bedre. Du har det fysisk bedre? Ja. Men jeg får jo ikke fred i hovedet, før jeg har flyttet til lejligheden. Nej, det kan jeg godt forstå.
Men du har fået en lejlighed, ikke også? Per 1. oktober. Men lige nu, der er du på Sundholm. Hvor lang tid er det siden, du har haft en lejlighed? Aldrig haft nogen. Du har aldrig haft en lejlighed? Nej. Heroinen bliver leveret i pulverform af et schweizisk medicinalfirma. Sygeplejerskerne tilsætter destilleret vand og gør heroinen klar til brug. Hej, det er Peter Anker. Godmorgen. Godmorgen. Løb. Du plejer da også at have det meget godt, når du sidder derinde. Det er ikke så svært at åbne øjnene, selvom jeg står. Det kan da tage sådan en halv time, mand, hvor din røv ud i sofaen. Det er rent nok. Det er også det var sgu da mange gange. Der er der mange, der siger om dig. Man, hvad har I givet ham, mand? Det vil jeg også have. Ja. Fra at have været illegal til noget lægeordineret, der er jo et stort skridt. Og jeg ville aldrig have noget med et illegalt heroinstof at gøre, aldrig i mit liv. Men jeg står alligevel og blander og doserer og udleverer og observerer andre mennesker, injicerer det i sig selv. Det der er klart. Det synes jeg, der er... At det er... Jeg vil ikke sige, det er grænseoverskridende, men jeg vil sige, det er overvældende nogle gange. Eller det er i hvert fald aldrig noget, jeg havde forestillet mig, at jeg skulle gøre. Ja, du får det med. Ja, men du skal ikke sidde derinde en halv time, så Typisk ser vi jo, at der er mange, som når de starter her, har et ønske om at være skæve og kokse. Og det imødekommer vi i en vis udstrækning. Du dykker. Jeg er helt afslappet. Helt afslappet. Den der stykke papir, der også skal skrive ned. Jeg ved godt, hvorfor nogle af du ikke kan træne de samme muskelgrupper hver eneste gang. Altså. Det er rigtig godt. Det har været meget større end det her. Har du trænet meget før tid? Ja. Det blev en fix idé. Okay. Så blev det, man blev vild med? Jo, men så blev jeg lige så shallow som alle de andre. Nå. Jeg gik på diskotek og skulle have piger på min... Ja. Okay, jeg gik også til frisøren, og jeg havde tænder dengang. Jeg havde en kæreste, og så får man mange flere kærester. Sådan er det altid. Når man ikke har nogen, så får man ikke en skid. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er sådan. Det må være en genetisk fejl i jer. Ret dig lige op, du. Ja. Jo. Hvorfor? Må jeg se dine hænder? Hvorfor skulle jeg rette mig? Fordi du sidder og dykker. Hvad så? Må jeg se dine hænder? Og hvad så? Og hvad så? Så falder du helt sammen. Ja, hvad gør jeg på dig for? Så trækker du ikke vejret ordentligt noget. Jo, men jeg kan jo også stå på hænder og trække vejret også. Kan du stå på hænder og trække vejret? Må jeg se dine hænder? Det er den her ord, jeg gerne vil se, som er så hævet. Den er helt hævet. Hele håndryggen. Så behøver du ikke at fortælle mig. Nej, du må ikke fikse den arm her noget tid nu. Ja, også i går. Hvad? Det var den også i går. Ja. Du er nødt til at give den lidt ro, nu. Jeg får min lejlighed 1. oktober. 1. oktober? Når jeg får en lejlighed, så har jeg ikke råd til noget som helst. Altså man kan jo søge om noget enkeltydelse, i hvert fald til nogle møbler og noget. Vi vil jo prøve at hjælpe dig med. Jeg vil godt gå i IKEA og købe de billige ting, men det skal se okay ud og bedst sammen. Plus at det ene værelse skal være rimelig sådan bohemisk. Okay. Det skal være nemt, og der står måske en Buddha-staty og et par billige som rejsvær, som jeg har købt hos en eller anden. Altså, som knækker, når man tager dem op og fægter dem, men de skal bare være til pynt. Okay. Alt det her, som du ikke lige fik i morges? Ja. Har du nu siddet på altanen igen, Kjell? Ja, også. Var det dejligt? Ja. Det har også været en lækker farve. Ja. Ja.
Har du husket solcreme? Nej. Fuck, der er solcreme. Jeg er narkoman. Ja, hvad så? Og hvad så? Og hvad så? Solskørende eller hvad? Hvad så? Ja, så helt Superman-sagt. Pas nu på. Udover heroinen kan brugerne også få hjælp til at klare andre af de udfordringer, tilværelsen byder på. Hvor går det godt? Det går sådan rimeligt. Jeg er sådan lidt, fordi jeg er indkaldt til noget jobsamtale, så bliver jeg altid helt rystet. Det håber jeg, du har sagt til nogle af pædagogerne. Jeg først troede det i går. Ja, det er fint nok, men bare du siger det videre til... Ja, det kan jeg. Det tænker mig. Ja, Brunilla, du skal spørge. Ja. Riyad har også fået rudekuverter fra det offentlige. Du har ikke erkendt erstatningspligten. Nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Det var en politimand, en korrupt politimand, ja. Du har slået ham i ansigtet ved højre tinding. Ved du, hvad han gjorde? Han stod og inviterede mig udenfor inde i et supermarked. Jeg vidste ikke, at han var politimand. Jeg står og siger, at det der, de der pølser, fordi der har været sådan en fest før, ikke? Og sådan en byfest, du holder 1 gang om året, hvor Superbest kommer ud og griller pølser og sådan noget. Der kommer mange mennesker. Ja. Man køber for en tier. Så var der nogle dage efter, så jeg de der pølser, de lignede dem. Så siger jeg til ham, at det der ikke de der hjemmelavede. Er de ikke hjemmelavede? Så siger han, hvis du bare passer mit, så du ved sådan. Passer dit, eller pas mit, pas dit, du ved. Og så, der var ikke nogen andre end kun mig og ham. Jeg var venlig. Og jeg stod med mine 4 Master Brew, jeg skulle købe. Halv liters. Og så når han tager den sidste pakke op, han har købt 4 pakker, tror jeg, eller 3 pakker eller sådan noget. Så var den vendt den anden vej, hvor der stod stor med hjemmelavet. Så siger jeg, nå, de er hjemmelavet. Ja, ligesom til mig selv. Jeg snakker ikke til ham. Så siger han, hvis du ikke snart holder en kæft, skal du komme med ud for at få en på hovedet. Hvem sagde det til dig? En mand, der viser sig at være en politimand. Nå, for fanden. Og så det er politiet, du slår hovedet, eller hvad? Nej, jeg kastede en dåse på ham, en åben dåse. Så han fik øl ud over sig. Ham her, du har slået i ansigtet. Er det politimanden? Ja, og han er løg. 70% af det, der kom ud af hans mund, det var løgn i retten. Jeg ringer fra specialinstitutionen Valmuen, som er den nye heroinbehandlingsinstitution i København. Jeg står og er venlig, fordi jeg er alkoholiker, og han kan se på mig, jeg er narkoman, og jeg ved ikke hvad. Så skal han da ikke stå og sige til mig, er du med uden for at slås? Jeg ringer fra specialinstitutionen Valmuen. Han var også racist. Fucking racist, du. Det er heroinbehandling. Skal vi kigge på den her også? Det er også for Københavns Byret. Har du mere i sparebøssen? Ja, nej, det er penge. Det er sgu penge. Det er landsretten, du. Jeg ringer fra specialinstitutionen Valmuen. Jeg har fået dit nummer inden fra særlig indsats, tror jeg det hedder, der hvor jeg lige har ringet hen før. Ja, det skal 25.000 af dem. Nå, må jeg se her. Udskrift af domsbog. Bummelum. Dokumentfalsk efter straffelovens paragraf 271. Ja, det har jeg også været retten for. Så skal jeg tror ikke, der er penge i den her. Angående en borger, som du har kaldt til indkaldelse til jobsamtale. Værsgo. Er der flere, vi skal åbne? Jeg har ikke flere sager end det der. Jeg ringer til dig, fordi at hun er i behandling her i heroinbehandlingsinstitutionen Valmuen. Så hun kan ikke rigtig komme. Jeg går ned og tager noget kaffe hjemme. Er jeg high five, du ved, fra... Er det den her dosis, jeg har fået i dag? Det var den, jeg røg rundt på sidst. Du vil ikke have en bakke? Nej, tak. Jeg vil ikke stå fri. Jeg satser på, at vi to lige snakker sammen i dag. Ja. Okay. Hvad var det nu, vi skulle snakke om? Prøv at høre, Hanne. Ja. Du har jo en eller anden, der hedder Katina derinde. Ja. Og hun er helt vildt sød. Ja. Og ringede til hende og sagde, prøv at høre, Hanne kan ikke komme. Hun er hos os. Hun kan ikke komme. Det var hun simpelthen så glad for. Så nu, ja, jeg skriver bare igen om 12 uger. Det er fint. Så der er slet ikke noget. Nej, er du helt... Det skal du ikke. Nej, men det er fordi, i alt, altså jeg har jo været på stoffer faktisk, siden jeg var de der... Jeg var lige gået ud af skolen, ikke?
har prøvet alligevel at passe arbejde, ikke? Og det har jeg så gjort af flere omgange og sådan nogle ting. Og så forventer de, at når du har kunnet passe dit arbejde i så mange år, så kan du jo også stadigvæk passe arbejde, men man bliver også slidt af, for jeg er jo gået og skjult. Også da jeg får metadon, og så finder de jo så ud på den sidste arbejdsplads. Godt, du fortalte det simpelthen så tarveligt. Ja, og det har altså slidt på mig, og ja, men nu kan være, der sker. Altså, det prøv at høre, nu er du fredet i 12 uger. Og ikke noget med at klippe i nogen kontanthjælp, eller? Så den er vinkel, du gamle. Ikke? Tusind tak. Ja, det var så lidt. Nej, det var det bestemt ikke. Det er også derfor, jeg er herhenne. Ja, det er jeg også ved sådan det noget, godt. jeg skal gøre, ja, ikke? Jo. Det var så lidt. Det var så lidt. Som et led i behandlingen præsenteres brugerne jævnligt for et omfattende spørgeskema. Det kan give et fingerpeg om, hvor der skal sættes ind, og hvordan brugerne udvikler sig. For Robert er det nu 3 måneder siden, han startede i Valmue. Kriminalitet. Venter du på at blive tiltalt? Nej. Eller venter du på en dom eller afsoning? Der er ikke noget? Nej. Hvor mange dage har du været involveret i illegale aktiviteter for at skaffe penge? Ja. Og det kan man sige, der hvis vi havde lavet et ASI-skema, der du blev indskrevet, så den hed 30. Så havde den hed 30, ikke? Lad være med at smække døren. Jeg tror, det er en eller anden bank, de arbejder på. Bang! Eller spjældet. Ja, de er også slemme, så de går... Der er jeg også ligeglad. Ja. Siger man til vagterne, kan ikke lade være at smække med døren og rasle med nøglerne. Fuck you, mand. Har du glemt, hvor du er? Ikke ret godt. Tomskovvej nummer 17. Så det om natten. Ja, så provokerende. Altså, der er ikke mareridt, men jeg har det stadig dårligt over. Nøglerraseri, ikke også? Ja. Ja, har jeg også. Når jeg hører det igen, så kommer det der. Hvis man ligger og sover, og man hører en ordentlig nøglebund, så hvor vågner jeg op henne nu? Heroppe, der er du meget social og meget vældigt, ikke? Og det fungerer rigtig godt. Og når jeg kommer hjem, så er det fuldstændig modsat. Ja. Altså, jeg ser ikke nogen mennesker, og jeg tager ikke telefonen, uden jeg kan se, hvem det er, der ringer. Altså. Men er der noget social angst i det også? Ja, det synes jeg, der er. Okay. Og det har jeg aldrig erkendt før, faktisk. Nej. Jeg det er helt klart jeg havde også... ikke angst og sådan noget, men jeg vidste virkelig ikke, hvad angst var, så på den måde har jeg ikke regnet med det, vel? Det er også helt klart noget nu, altså. Det er et oplagte emne at arbejde videre med. Ja. Alvorlige selvmordstanker. Jamen det har jeg. Det har jeg tænkt, ja. Og jeg har nemlig ved at falde ned i nogle sorte huller indimellem. Ja. Og på det plan, der har jeg behov for at kunne henvende mig til nogen for ligesom at komme op igen. Altså have nogen at snakke med om det. En form for nogle, hvad kan man sige, strukturerede samtaler. Ja, noget samtaleterapi, ikke? Jeg tror bare, det er vigtigt, at der bliver fulgt lidt op på dig. Ja. Om hvad kan sige nu? Der skal følges op med det der med hensyn til at få snakket. Altså det er virkelig vigtigt. Nu er vi fået i gang, ikke? Jo. Der var ikke noget. Du er glad for rødkål? Jeg elsker rødkål. Hvor meget taler vi om? Ja, det er fint. Nej, bare kom med den der med også. Ja. Og så en god slat sovs ovenpå, du. Så ved du godt, så vi bliver hjem og passe godt på dig selv. Tak skal du have lige måde. Vi ses i morgen i hvert fald. Heroinen kan jo optræde med en uventet virkning, hvis folk har taget noget andet, inden de kom. Og det samme, hvis de har drukket alkohol, eller det er meget varmt, eller altså, der er nogle faktorer, som man jo hele tiden skal være opmærksom på. Og derfor er det jo så vigtigt, at man er bemandet med sygeplejersker på, hvad skal man sige, alle 3 lokationer, både i udleveringen og
i selve injektionsrummet, men også ude i den sofa, hvor vi observerer dem efterfølgende, fordi vi ved jo aldrig helt, hvad det er, vi er op imod, og vi ved ikke, om de har taget noget, inden de kommer. Så kan man da godt nogle gange stå og tænke, at den dosis, jeg udleverer, kan få fatale konsekvenser. Og det er der et spændingsfelt som sygeplejerske, og det har vi da også diskuteret meget. Også når de kokser en hel dag, jamen, er det så en behandling, eller... Altså, det er jo en spændende diskussion. På Valmuen kan man ikke få heroin, hvis man er alkoholpåvirket. Selvom Riyad tager Antabus, har han stadig svært ved at lade være med at drikke. Jamen, jeg har det der drukproblem, ikke? Jeg vil gerne på Antabus og sådan noget, men så går jeg ind og drikker på det. Det er jo dårligere faktisk, end at du kan lige så godt bare drikke videre, jo. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nej. Jeg vil foreslå, at du starter på noget, der hedder Campral, som tager drikketrangen. Det er en pille, du skal tage hver dag. Du skal faktisk have flere piller dagligt. Og det kan du få udleveret hos os. Og så en periode i hvert fald. Vi er jo meget sammen med dem, og det bliver meget tæt. Det gør også, at vi prøver så vidt muligt at hjælpe dem rent professionelt og fagligt, og hvad kan de her skavanker, vi skal gå ind i. Men også, hvad gør ondt psykisk og ikke kun fysisk. Så forbandet træt, jeg er syg. Hvad er du træt af, Jayat? Sygdom. Ja, sygdom. Ja. Så jeg har en masse ting, jeg skal ordne derhjemme, som jeg ikke engang får ordnet, fordi jeg ikke har overskud til det. Ja. Altså, jeg kæmper, jeg går hjem og gør rent og støvsuger, og tager halvdelen af opvasken, og så kommer der lige pludselig nogen på besøg, så står der med, at de tager alle sammen rent glas og rent alt muligt, og så skal jeg stå med det bagefter, og jeg har ikke overskud til det. Nej. Altså, du skal heller ikke lyde så slemt, fordi jeg har faktisk en rimelig flot lejlighed. Der er mange der her, der ikke har nogen steder at bo, og så lyder det som om jeg sidder og piver over ingenting. Mine problemer føles jo lige så store som deres. Selvfølgelig. Selvom de ikke er lige så store. Hej, Mille. Skal du ikke i morgen, da? Hvad med din lejlighed? Hvordan går den her? Første. Super dejligt, hva'? Ej, hvor sidder de godt på de bukser. Du får en rigtig god røv i den. Det er sød, Kinga. En rigtig god røv oven i købet. Ja. Det er lige så. Og det er sgu ikke for fedt. Det er ikke for fedt? Nej, det er det sgu ikke. Man får heller ikke ekstra heroin for det. Nej. Og ja, lige nu har jeg der penge tilbage på kontoen. Det er helt vildt. Og mad i køleskabet stadigvæk. Siden Alex begyndte at komme i Valmuen, har han arbejdet på at få en mere normal tilværelse. Det er over 10 år siden, det har været sådan. Det er godt. Ja. Det er jo meget det handler om, når man kommer i behandling. Det næste mål for Alex er at få rengjort sin lejlighed, som igennem 10 år er vokset ham over hovedet. Men det er ikke en scene? Nej, men det tror man, det er, for der løber en scene parallelt. Men når du gør sådan her, kan du se, at der bliver blåt, ikke? Yes. Nu skal du skyde lige ned under min lille finger. Vi kan råde og vejlede dem til, hvor der kunne være en mulighed, og hvilken vej de skal stikke, og vi kan løsne staseslangen. Men for mig er der en klar forskel i, at de selv fører nålen. Fordi det endelige valg er deres eget. Det er deres eget ansvar, hvis man kan sige det på den måde. Det de tager. Ja, det ville være meget grænseoverskridende for mig at skulle sidde og rode rundt efter en vene og skulle give dem det her stof. Det ville det være. Hvorfor tror du det er sådan? Fordi ja, hvorfor er det sådan? Robert, kunne du tænke dig at komme hjem og hjælpe mig at rydde op? Til at rydde op? Ja, til at hjælpe. Det er kun at smide noget væk. Ja. I dag? Hvis du har tid. Ja. Det kan vi også. Og en her med mad på. Eller man kan se ting. Det skal
Hvad er det her kul til? Til at lave mad på. Til at lave mad på? Ja, jeg har ikke noget oven. Man bare smide det ud. Har du støvsuger og sådan noget? Nej, det har jeg ikke. Så skal jeg købe ind her den første. Der er ikke en nabo, du kunne låne støvsuger her? Ja, jeg kender ikke nogen. Jeg har boet her i 10 år, mand. Og jeg vil gerne lære dem at kende. Men jeg kan ikke invitere. Det er jo ikke nogen, der gider at snakke med sådan nogle narkomaner. Det har du ikke set i mange år, det her? Nå, men nej. Tak for, du gad at komme med hjem og hjælpe mig. Det var så lidt. Riyad er mødt beruset op på Valmuen. Tager væk på live. Ej, du er åndssvagt lige nu her. Hvis vi vurderer, at du skal blæse, så skal du blæse. Okay, sådan er det. Det er i orden. Vi har ikke ret mange regler i Valmuen. Vi har naturligvis nogle, for både personale og brugere kan få lov til at føle sig trygge. Vi går ned til Riyad nu og siger tak for i dag. Ja, okay. Og det er noget, det er metadon, han får med sig. Ja. Efter at have pustet i alkoholmeteret, står det klart, at Riyad ikke kan få heroin. Riyad, nu skal du høre her. Når man er alkoholpåvirket, så må man ikke injicere. Hvad snakker du om? Det har været hver dag, siden jeg kom. Ja, men ikke så meget, som du er nu. Hvad snakker du om? 0,8? Det skal da børnemedicin. Nej, du så det selv. 1,0. Prøv nu at høre, jeg er syg. Så giv mig metadon. Det er den, jeg har til dig her. Jeg har din fulde metadon. Nej, jeg skal have min dosis nu, her til morgen. morgen. Nej, jeg kan sgu da ikke blive rask af det der. Nej, det er det, du får, Riyad. Og så går du fra nu af ud af døren, og så snakker vi sammen i morgen, når du er blevet ædru, og ikke det er sådan jeg op ikke, og der kommer køre. jeg lige sådan. Ja, men så får du heller ikke heroin i morgen. Nej, heller ikke om en uge, fordi jeg kører en hel uge nu. Ja, men så synes jeg, det... jeg selv har lyst til. Jo, det er fedt. Okay. Ud at danse og hygge mig lidt. Men Riyad, du må gerne få metadon med hjem til et par dage, hvis du ved, du vil køre den videre. Prøv at, kan du ikke bare give mig lidt 300? Altså, nej, der er ingen heroin til dig overhovedet, og der er ingen forhandling forbundet med det. Hvad fanden er det for noget? Ja, det er sådan der. Er I helt væk, eller hvad? Nej, vi er ikke helt væk. Prøv at høre, det her det er en engangsfornøjelse, mand. Ja, nu skal du se. Er det ikke op til mig, om jeg vil dø, eller hvad? Det er da ikke dig, der skal bestemme det. Det skal vi sørme stå inden for. Vi har et ansvar, når vi giver dig noget her, Riyad, ikke? Prøv at høre, jeg har været lige så påvirket de andre dage, hvor I ikke har set det, hvor jeg ikke har sagt det. Bare fordi jeg sagde, at jeg var glad, at jeg kom. Nej, vi vurderer, at du er mere påvirket. Prøv at høre, du kan ikke vurdere en skid, når det kommer til mig. Nej, men jeg kan indtage mængder, du kan slet ikke forestille. Men ja, vi behøver slet ikke snakke mere om det, for det er sådan her, det er. Tag din jakke, lige med en, der er fuld, eller hvad? Ja, det gør du. Ja, det gør du faktisk. faktisk. Jeg kan bedre mærke ecstasy, end jeg kan mærke det. Vi ses i morgen. Jeg skal have morgenmad. Jeg har betalt for min morgenmad. Hvad snakker du om? Men du skal ikke være med, når du er sådan her. Kom. Prøv at se, det tog mig et øjeblik at gøre, men det her... Ja. Tak for, at du hjalp mig med at være med det her. Det gør lyst til at ryge videre. Meget nemmere. For det ser meget bedre ud her. Så holder man på med at gøre rent andre steder også. Så du kommer hjem og hjælpe mig? Helt sikkert. Du kalder bare. Riyad, der dagen før blev afvist, fordi han mødte påvirket op, ringer under personalets morgenmøde for at høre, om han kan få heroin i dag. Men nu skal du høre her. Det er egentlig en meget kort proces, fordi hvis du fremstår alkoholpåvirket, så skal du puste. Så det... Nej. Nej, men hvis sygeplejerskerne er det mindste smule i tvivl, så puster du. Hvis du har promille... Nej, men du kan ikke bare sige, at du ikke puster, så skal du jo ikke komme. Selvom Riyad er påvirket, vælger han alligevel at møde op på Valmuen. Nej, det skal jeg ikke. Det skal du. Nej. Du skal snakke med Inger og Torben før. Jeg er nummer 2 i køen. Det skal du, søde. Jeg snakker ikke, tror jeg. Du skal...
Der er fundet en kniv skjult ved indgangen til Valmuen. Jeg kan overhøre, at I bliver troet. Mange af vores brugere har jo nogle andre adfærdsnormer, der er lidt hårdere. Sproget kan være lidt mere barskt, og det skal vi jo kunne navigere i. Vi kan mange skældsord, og det kan de også. Og de kan også flere, end vi kan. Og vi kan sagtens rumme og høre dem og arbejde med dem. Voldsomme trusler kan vi ikke acceptere. De har konsekvenser. Der har været en lidt uheldig episode med Riyad her fra morgenstunden. Og det har vi brug for i personalegruppen, at vi lige mødes om og får snakket sammen om, hvordan vi håndterer. Og så vil vi gerne mødes med jer bagefter kl. 12 og lige fortælle, hvad det er, der er sket, og hvordan vi reagerer på den situation. Jeg synes, det var for meget, det der med trussel. Du kunne jo ikke tro, når han kom med kniver og står og laver sådan noget. Det var også derfor, jeg sagde, at jeg vil have en kniv der. Jeg lagde den også derude, så var der så en anden, der tog den og gav den til personal. Hvad fanden var det, han ville stikke ned egentlig? En læge. Ja, det er rigtigt. Det er selvfølgelig utrolig ubehageligt, altså. Fordi at... specielt hvis det er sådan en person farlige trusler, det påvirker jo en... for det første bliver man bekymret for, hvad der kunne være sket. Riyad har haft en stor køkkenkniv med op i elevatoren, og han har udtrykt, at den skal bruges til at hævne sig over for de fra personale, som er årsag til det her. En ting er, at man går rundt med sådan en stor kniv. Det skal man absolut ikke. Og især ikke, når man har den med, hvor man så siger, at det er for at hævne sig, at man direkte vil, stikke med den. Og så vidt jeg lige forstår, så har Riyad sagt til 2 af jer, at kan I ikke lige lægge kniven ud i mellemgangen derude, eller også har han selv gjort, det er jeg i tvivl om. Men i hvert fald de 2 brugere, som involveres, de vælger at aflevere kniven inde i køkkenet, og det kan jeg altså ikke rose jer nok for. Det er det eneste rigtige. Også at orientere personalet om, hvad der sker her. Det er rigtig, rigtig godt. Os brugere, vi har faktisk også talt om den her sag. Ja. Vi vil have, der kommer noget konsekvens. Ja. Vi ønsker faktisk ikke nogen af os at se, hvad jeg er deroppe med. Og jeg tror, jeg har samtlige brugere bag mig, når jeg siger det her. Er det rigtigt? Ja. Det kan du tro, jeg lytter til. Vildt mange gode. Der er mange gale. Ja. Læg ned. Ja. Det er meningen, at jeg skal stoppe med at ryge. Er det ikke spændende? Jo. Det glæder jeg mig til at høre. Jeg er lige sådan en, der ikke kunne gøre for det. Jeg havde nål i panden og i hovedet, og så i 5 i hver øre. Så sad jeg der 40 minutter og skulle slappe af. Har du ikke fået sådan nogle kugler ind også? Nej. Det kan man få sat ind også. Sådan nogle kugler, som sidder i døgn eller sådan noget lignende. Jeg skal komme igen i morgen. Ja, prøv at spørge efter de kugler. Ja. Fordi Gør det de sidder... Nej, de sidder bare sådan heroppe. Sådan lige. Så er der kombinationspakke der. Jeg glæder mig til at høre om det. Ja, det gør jeg også. Jeg fortæller dig om det. Ja. Hej. Hej. Kom
komme indenfor her. Jo, tak. Okay, det er også første gang, jeg laver sådan noget. Det er også noget. Det er plukket bombe. Jeg fik 1 kilo. Jeg tager en af dem, så skal du få en evaluering. Det er ved at gå op for dem, at der er heroin nok til alle. Så der er ikke nogen, der går sultne fra, hvis man kan sige det sådan. Og de er ikke syge i deres krop. Det fysiske behov er dækket, og de skal ikke hele tiden gå og være bange for, får jeg nu et stof i morgen? Hvad sker der i morgen? Fordi det er her. Nu begynder vi at se nogle andre tanker og nogle andre ønsker og nogle andre grunde til at få en lægeaftale. Så er det noget med, at jeg har faktisk ikke lyst til at være så højt op i dosis. Jeg vil egentlig gerne lidt ned, fordi jeg vil gerne egentlig have, at vi begynder at snakke nedtrapningsplan. Ja, det var turen værd, det her, Alex. Det skulle godt, det her. Max er nu blevet stabiliseret på heroin og skal om en uge have den lejlighed, han er blevet lovet. Pipen har fået en anden lyd, ikke? Fordi du er blevet mere klar. Altså, man har fornemmelse af dig. Ja. Ikke? Og det har de nok før ikke var haft. jeg mere skummel. Ja, det var du, ikke? Altså, Blækket var sløret. Jeg opforandrer mig. Jeg er ikke zombie mere. Dan Turell, han sagde, jeg kan ikke forstå de narkomaner. De står bare der og bruger deres skævert til ingenting. Men det der med at være helt aldeles bevidstløs... Nej, det er heller ikke mig. Så stopper det der. Og hvis vi nu siger, at Pia kom herind og så, at folk sad i sådan en døs, ikke? Så ville hun nok ikke synes, at det var så fedt, hun havde givet penge til det projekt. Det er det, jeg tænker. Ja, det er jeg sådan set bedøvende ligeglad med. Jeg tænker på selve brugeren. Da Schweiz startede med deres heroinprojekt, der gik der ikke ret lang tid inden, at de fandt ud af, at dobbelt så mange holdt op med at tage stoffer, når de kunne få alle dem, de ville have. Det er jo rigtigt, altså. Det kom jo enormt bag på folk. Okay, jeg kommer sgu. 10 minutter i 5. 10 minutter i 5. Kan du have en god eftermiddag? Det er også synd, ikke? Gud, det er så. Det er da træls hver dag. Han skulle faktisk få sin lejlighed. Ja. Her, og så bliver det udskudt. Godmorgen. Tidspunktet, hvor Max kan få sin lejlighed, er for anden gang blevet udskudt, og Max er tilbage på hjemløse herberget Sundholm. Nej, jeg er ikke smart. Altså, man går jo og kører sig selv op, og så får man at vide, at det bliver ikke nu alligevel. Altså, så har man det jo selvfølgelig ikke. Det er jo selvfølgelig ikke særlig fedt at vide, at nu skulle du flytte ind den 1. og den 15. Og så bliver det ikke til noget. Man må tage dag for dag. Ja, små skridt ad gangen. Ikke store skridt. Jeg håber virkelig, at der sker noget snart. Men prøv at høre, jeg gør det ikke kun for min egen skyld. Jeg kommer til at have et gæsteværelse. Ja. Så må du passe rigtig godt på. Ja. Men og det... du er også velkommen, Eben. Ja. Robert har besluttet, at han vil nedtrappes. Og for at få styr på sin angst og andre bagvedliggende problemer, er han begyndt at gå til samtale hos en terapeut. Brug for at få noget fred oven i hovedet. Og når jeg siger det, så kommer jeg til at tænke på, det er virkelig også det, jeg siger, når jeg vil være skæv, altså når jeg clean og tager noget. Så søger jeg også en eller anden form for fred. Fordi tingene bliver for meget, og jeg har det med at putte for meget på, når jeg bliver clean, ikke? Så skal jeg jo fandme, man er... Om ikke redde hele verden, det skal jeg ikke, men jeg sætter for mange ting i gang med mig selv, ikke? Altså... og det er det samme, der sker hver gang. Så knækker jeg nakken inden for et halvt eller et helt år. Altså, det er ikke noget problem at blive clean.
Det er bagefter. Ja. Og måske handler det om at komme i gang med at snakke om de her ting, mens der er hul igennem. Og så simpelthen bare få tudet igennem, altså. Fordi det kan jeg mærke, det har jeg et behov for. Bare give slip, mand, og bare lade snotten stå ud, ikke? Men det lyder også rigtigt. Det er noget af det allervigtigste. Det er virkelig en kerne i det hele, ikke? Ja. Ham Max, skal vi... Jeg tror ikke, han kommer. Heller i dag. Nå, der har vi ham jo. Der har vi ham. Hej Max. Man har 10 minutter når hen, så bussen kører bup, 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 rødt, bup, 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 rødt. Så siger jeg, kan du køre ordentligt, mand? Hvad sagde han så? Jeg holder tidsplanen. Du overholder jo også din tidsplan. Ja, men jeg må løbe op, du. Okay. Så du har haft et stort behov for hele tiden at blive passet på? Mm. Det har jeg stadigvæk. Mm. Det er bare svært at anerkende. Synes jeg. Jeg synes, det er skamfuldt. Som 46 år, jeg vil sidde og sige, at de har brug for en eller anden, der passer på mig. Men faktum er, at jeg ikke rigtig har fået det hjemmefra, ikke? Så det er et eller andet, der ikke er... Jamen, jeg simpelthen ikke har haft det i min opvækst, vel? Altså, det er min følelse af det. Jeg ved ikke, om det har været sådan, men min følelse af det, det er, at jeg ikke har fået det med hjemmefra. Og det er et kæmpe stort hul i virkeligheden. Og det er mega skamfuldt, synes jeg. Skamfuldt, at du har behov for omsorg? Ja. Har det også været din oplevelse, når du har været stoffri? Ja. Det er, fordi det ligger simpelthen så dybt i mig. Det har jo ikke noget at gøre med, om jeg er aktiv eller jeg er stoffri, altså. Jeg er rigtig imponeret over den måde, som du kan reflektere over dig selv på. Jeg tænker, at du kommer et godt stykke vej allerede, altså i forhold til det. Mere for defineret, hvad er det for noget, der skal være fokus på fremover, ikke? Ja. Alex bliver 39 år og fejrer sin fødselsdag på Valmuen. Du må godt få mit eftermiddagsfest. Det er i orden. Det er din fødselsdag. Bare sig det er i orden med mig. Derinde. Jeg kom i tanke om i går. Jeg sad bare og tænkte, jeg har lyst til at lave om på mig selv. Okay. At lave om? Ja. Hvad vil du lave om? Jeg vil gerne have en uddannelse. Jeg vil gerne leve i livet. Jeg vil gerne ind i systemet igen. Altså, hvor jeg giver det systemet. Det, at du går på arbejde, og du kommer hjem, og du føler, at du har givet noget, og den der lønningssegment, ikke? Det er nu ikke så meget det, jeg tænker på. Det er mere stoltheden og arbejde som et menneske. Ikke som en jo, men det er jo også et dum person, som jeg har været i mange år, man. Nej, jeg ved godt, det er ikke pengene. Altså, det er sgu mere det der andre cirkler, man kommer ind i, ikke? En anden rytme og... Det er bare skide svært. Man skal prøve at lave om på sig selv og lave livet godt igen. Det, ja. Den lyst, det er stort set det eneste, jeg kan huske i længere tid. Har du en eller anden overvejelse, hvor vi skal købe møbler? Går IKEA eller sådan noget? IKEA, ja. Ikke det bedste? Ja, mine takker, fordi man får meget mere for penge. Du skal bare lige reservere bilen. Og de har også nogle japanske, eller hvad du kalder den der stil, shong, noget af det hedder. Swang, er det ikke den stil? Når man indretter sit lejlighed. Swing. Jeg tænker bare på et lavt kinesisk bord. Der er nogle planter. Ja.
Så er ikke nogen rigtige sådan nogle bazooka-træer, hvad vil jeg sige, bonsai-træer. De skal have nogen, der sådan men det er ikke rigtigt. Selv, ikke? De træer der. Og så er samurai-sværene. Ja. Og foran det, så kunne det ikke blive mere japansk. Nej. Og så en eller anden lyserød, blå baggrund. Men ja. Det er bare idé. Kinga var den første i Danmark, som fik lægeordineret heroin. I dag er hendes sidste dag på valmuen. Hun har besluttet at gå i døgnbehandling for at blive stoffri. Mange af de gange, de har været sendt i stoffri behandling, har de ikke haft det godt, da de kommer afsted. Men her synes de har det godt, og indgangsvinklen bliver lidt noget andet. Vi vil altså være med til at give dem vores bedste bud på et godt grundlag for at komme i den her stoffri behandling, så vi håber, at det kan være vedvarende. Jeg skal lige sige farvel. Jamen, hun er ikke gået endnu. Nå, men det er fordi, jeg har så travlt. Kan du passe ualmindeligt godt på dig selv? Lover du mig det? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Jeg skal i behandling. I døgnbehandling, når det hedder Minnesota. Da jeg startede heroppe, der var det fordi, jeg gerne ville ud af min metadon. Og det kunne jeg, mens jeg fik heroin. Og det er så kommet ud af nu, og så har jeg fået lidt blod på tanden, og har lyst til at få noget mere ud af mit liv, end at gå her. Og det har jeg fundet ud af, fordi jeg simpelthen har fået det godt. Nu den sidste injektion, kan man... Ja, det er det faktisk. Det er den sidste. Så jeg og du er med i rigtig lang tid om det. Bagefter putter jeg vand i og fikser det også. Det kan jeg love dig, du ikke gør. Det garanterer dig, hvad du ikke gør. Som tiden går, så er der mange af dem, der kommer og henvender sig og siger, at de vil gerne starte en nedtrapningsplan. De har ikke længere brug for at kokse og være så udtalt påvirket. Og vi har jo så set nu, efter folk så har været stabiliseret, at de så ydermere har et ønske om en totalt lignende tilværelse, hvor man har en tilværelse uden tilknytning til stofmiljø. Og med overdragelsespapir, jeg har lavet til jer, ikke? Hej, vi skal passe rigtig, rigtig godt på dig selv. Værsgo. De sidste tunge skridt, hva', honey? Ja. Vi skal have en tid hos lægen. Hvad skal jeg bestille tid til? Jeg skal snakke om nedtrapning. Nedtrap? Yes. Er det noget, du gerne vil? Ja. Med henblik på cleanhed, eller med henblik på lavere dosis? Clean. Clean? Men det synes jeg, der er pivdejligt. Min ene bror, han vil gerne hjælpe mig. Ja. Det er derfor, jeg skal snakke med lægen først, så jeg ikke gør det for hurtigt. Ja. Det behøver det. Jeg bestiller en lægetid til dig i morgen. Tak. Dagen er kommet, hvor Max efter planen skal flytte ind i sin lejlighed. Hvad så? Det blev ikke i dag. Ej, det er noget lort, der. Ja, fordi jeg tænker, altså jeg har ikke snakket med Max endnu, men jeg tænker bare, at det er den 1.11., og der skulle han jo ligesom have den der lejlighed, ikke? Ej! Jeg er så vred. Jeg bliver nødt til at spare med dig. Jeg kan simpelthen ikke. Nu har jeg snakket med ham der, som så siger, at det kan ikke blive i dag. Okay. Nå, siger jeg så, hvornår kan det så blive? At det kan blive på onsdag kl. 11. Ja. Jeg er totalt i chok. Ja. Max skal nu 2 nætter mere på et fucking herberg. Ja. Altså, når han på papiret har en lejlighed, der står og venter på ham. Men fortæl, at det er deres beslutning. Sådan er det. Det er jo ingen grund til, at du tager det på dig. Det er jo ikke din beslutning. Jeg har lyst til at gå ned og sparke meget hårdt til et eller andet. Ja. Ej, altså, lad være med det. Ja. Du skal ikke gå til noget personligt, Pernilla. Nå, det bliver det bare hurtigt. Ja, men det skal du ikke gøre. Jeg synes, det er så tarveligt. Jeg kan forstå, hvordan man kan sige til så sårbart et menneske, du har en lejlighed per 15. i 10. Ja. Så bliver det den 15. i 10. Den er der først fra 1. i 11., for der skal males. Okay, så er det den 1. i 11. Så kan han først få den 3. i 11. Ja. Men altså, jeg synes ikke, at problemet er så stort i forhold til Max. Altså, han skal nok klare sig. Altså, han er sgu mere robust, end vi ikke går og tror, ikke også? Jeg synes bare set, at de sidste uger har hængt med mulen, ikke? Ja. Altså, og når man skal have en lejlighed for første gang i sit liv. Ja, men det er jo urimeligt overfor ham. Det er synes jeg fandme, det er. Det er det. Det er rigtig, rigtig dårligt, men altså, jeg tror nok, Max han skal overleve det. Ja, men det er mig, der skal ud og sige det til ham. Ja. Og jeg kan godt forstå, hvis Maxi han brækker sig, altså af raseri. Ja. Er Maxi ikke? Nej.
Har du set ham? Maxi? Maxi? Kom her. Ja? Jeg har en smøg. Jeg giver en smøg. Det ved jeg ikke dårligt. Sæt dig ned, min ven. Jeg har Dårlig nyhed. Det ved jeg ikke rigtigt. Men det er i hvert fald bare noget, som jeg synes, der er vigtigt, at du ved lige nu. Jeg snakker med Finn her til morgen, ikke? Han kommer ikke i dag. Hvornår kommer han så? På onsdag skal vi to ud. Dig og enten mig eller en anden kl. 11 til din nye lejlighed. Jeg troede, det var et eller andet med, at jeg kunne få lejligheden. Nej, for fanden er du sindssyg, mand. Så Maxi, på onsdag kl. 11 skal du og en herfra stå ude ved din nye lejlighed. Næste gang, vi bryder en aftale, så ryger jeg dig et liv. Nej. Ja, det var for sjovt. Det ved jeg sgu godt. Men så ved du det. Ja, det er fint. Er det okay? Det er helt okay. Nu se, jeg har 6. Fantastisk også. Det er jo flot. Hvad synes du, Mads? Jeg synes, det er super. Det er godt. Hvis du skulle under det her. Og så bare fylde op. Så få et tæppe ud i gangen. Og få en lille fodmåtte uden for døren. Og få sat mit navn op på døren. Og sådan nogle ting. Så. Få sat min fars gardin op. Det er det eneste, jeg arvede fra min far. Det er hans gamle gardiner. Nu skal jeg også til juleaften hjemme. Jeg glæder mig faktisk. Ja, præcis. Det har du jo talt om i går. Det er godt nok 20 år siden, jeg har glædet mig til jul. Og så skulle man bare have en varm kop kakao med flødeskum, ikke? Fødderne skal være fri. Det kan de bedste. Det er dejligt. Ja. Godnat. Når man når til nummer 8, så er der ikke så står folk ikke og krasser på døren længere. Nej! Hvor er det flot! Ej, hvor er det flot! Wow. Tak skal I have. Tak for i dag. De kommende 3 onsdage har vi gjort klar til politisk topdrama i Dronningeoffret efter romanen af Hanne-Vibeke Holst. På DR.dk/valg er der også gang i politikken, lige nu om Facebook-censur og comeback til en tidligere konservativ. Det kan du selvfølgelig også høre meget mere om lige straks i TV-avisen, hvor også Lars Løkke Rasmussen og Villy Søvndal debatterer vækst.